Det, jeg tror måske det her, jeg er nået til, fordi jeg var nået til med Dingo. Nå, ja. Prøv at se vores skridt her. Det er Nå, ja, det er rigtigt. Jeg startede på 5.000 eller andet. 5.600. Jamen, du kan også se, at vi har klaret alle sammen med nummer 2. Begge to, men der er ikke nogen, der er klaret ved nummer 3. Kigger på nummer 3. Nå, det er ja. Så vi skal op til 3, Jan. Hvordan... Det er noget i den stil, ja. Jamen, så skal man bare nå at... Ja. Bare strafe ind. Baby. Nej, man skal bare hoppe ned på den her trampolin, som du ikke gad at hoppe ned på. Nå! Ah. Nice. Så går vi rundt, ja. Men hvorfor det... Nå ja, det er fordi, det er man er her, og jeg skulle til at sige, hvorfor kan jeg ikke se mig selv? Det er fordi, man hele tiden kigger på... Ja. Ikke kigget i de der, så bliver jeg forvirret, hvad for en vej det var, så jeg var valgt ud igen. så må vi have lige mange emails nu. Nå ja, det kan være. Ja, men indtil videre er vi også zero deaths, så... Det er rigtigt. Zero deaths. Jeg kan ret godt rigtigt. Zero deaths. Nå, hvad... Okay. Look at this graph. Ja, det er smart. Don't be stupid. I will be stupid for you. Don't be stupid. Du sagde også, at du ville være stupid for mig, kan man sige. Den skal vel fortsætte. Jamen, den er død. Se, der har været sådan en ting engang, og nu er den væk. Nå, hvad er det, mener du? Nå ja. Og så skal jeg placere der, og så skal jeg placere den der. Kæft, det er smart. Egentlig er bare nogle pogchamps. Ja, det er faktisk. Okay, den resetter. Men skal man måske... skal man nu lave en portal hurtigt? Kan du ikke. Så du resetter, når du kommer igennem den der. Der er sådan en ting. Så skal du... Vent, du skal hoppe på den der. Lige væk. Ja. Sådan der. Og så... Nej. Okay, det har du ikke gjort på til, det der. Sådan. Og så skal jeg... Så skal du bare gå over. Nå, vi skal ikke... Nå, på den måde, okay. Så kan du gå over, og så kan du placere den derop til mig. Vi skal have den med herop, tror jeg. Jeg skal lige derop, tror jeg. Er du det? Nej, fordi den er jo vejen, den der. Den hoppede du også op lige på gang. Så du skal fjerne den røde først. Den røde? Den røde der. Placere rød der, og så bagefter placere rød derop, okay? Når jeg kommer ned, når jeg op. Ja. Nu. Okay, misset. Det er fint. Det er bedre. Hvad knap? Nå. Vent. Crouch. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal have. Hvor er den der? Bold. Hvor? Nå. Kan du hoppe op? Det kan du måske godt. Det er lige fedt. Jeg tror faktisk godt, man kan. Tror jeg også. Teats. Kan du tage den? Kan du nå den? Nej. Jo. Nej, jeg kommer bare til at tage den igen. Nej. Du skal jo meget mere ud på spidsen af den. Behøver du ikke. Nevermind. Okay. Det er fordi, jeg er god. Nå, jamen det var godt. Så det er en der. Så. Den skal vel højere op. Det skal jeg kroppe. Like du ser en grouch. Like om de der. Vent. No. Vent. Så skal du placere... Den røde... Nej, det skal vent, jeg ikke. Vent. Det er mig, der skal... Vent. My kid. My kid hurt. Man kan ikke sætte den for den der jo. My kid hurt! Yeah! Wait. Nå, Åh. Det ser du ikke. Nå, så skal du... Vent lige. Men så kan jeg lige se, hvad der sker her på den anden side i hvert fald. Ja, så sæt her. Sæt den anden der. Men, hvor skal jeg sætte den? Du bliver nødt til at pille. Der var min gule. Sæt ovenpå min gule. Så dør baby. Nej. Det gør den ikke. Ja, du, sådan der. Dør baby? Nej.
Åh oh, nej, nu skal vi tænke igen. Åh oh, mand. Så skal vi bare gøre det sammen igen. Så sætter, vi en der. Og så går vi. Nå, så skal vi tilbage igen. Vi går tilbage igen. Og så sætter vi der. Vip. Så kommer vi længere. Okay. Det er PogChamp det her. Ja, det er smart. Så skal vi. Så skal vi tilbage igen. Og den skal ikke højere op. Nej. Jo, fordi vi skal over. Og kom herud. Ja, det er fint. Nej, nu går jeg bare i ring, jo. For helvede, nu skal du ikke gøre, som jeg sagde, jo. Jeg skal... Nej, det er fint. Du skal sætte nu, ikke? Jeg sætter igen. Så kommer vi herover igen. Så yeah. Sætter du den lyseblå, den skal ikke være der. Den skal være der. Hvad er. Og så skal den mørkeblå, yeah. Den skal være der. Og så skal vi gå igennem. Ja. Yeah. Præcis. Jeg troede bare, vi skulle tilbage til starten igen. Nej, det behøver vi ikke. Nej. Se. Kæft, jeg er smart. You did very well. Tak. You only failed one times in this test. Yeah, og hvem var det, kønne? Hvem var det så? Altså, det var dig, der failed one time. Det var dig, der døde. Ja, det er rigtigt, men det var dig, der failed ved at... Ja, kønne. Nå, okay. Sæt den derovre. Hvad? Jeg skal sætte den der, tror jeg. Hvorfor? Fordi ball. Se ball. Ja. Kan du tage bolden så, og så komme tilbage, og så tror jeg, du skal placere den der, hvor du lige gjorde før. Ja. I walk. 500 miles and I would walk 500 more. Jeg bliver ved med at holde... Ja. Det er så ikke nemmere at... Jeg gør det på okay. R. Okay, vi begynder nu begynder vi at styre. Ja. Jeg går ud fra, at jeg skal gøre sådan der, så. Så er det bare, hvordan vi kommer derover. Vent lige. Vent lige, prøv lige. Jeg fjerner lige din, okay? Wait! Vent lige. Nej. Ja, man kan lave en nedad der, eller hvad? Ja. Jamen, vi skal bruge en anden alligevel. Så vi skal have den til at... Kæft, det er smart. Vent. Shit. Okay, kønne, det kræver lige noget sammenspil her. Vent. Det er min, den her. Ja, det er din røde, der skal... Nej. Hvor kommer portalen ud af? Det er røde, ikke? Jo, den kommer ud. Så den skal højere op, så jeg hopper lige. Er du klar? Ja. Jeg hopper nu. Okay, fuck det. Det kan den ikke. Jo, men så skal den her. Nej, det kan den. Vent lidt. Den kan ikke komme højere op, for ikke? Jo, du kan bare placere den. Nå ja, det er rigtigt. Okay. Er du klar? Ja. Sådan der. Nice. Så kan du gå om igennem også. Så skal du på den der. Og så skal du gå den der. Kunne du høre jer Facebook? Jep. Du bliver den heller ikke lige for. Nu beder den om at holde og kigge på min par. Sådan der. Og vent, hvad er det så for en, du lige har placeret? Det er den gule. Vent, gør det mening? Nej. Okay, så skal det ikke være. Nej, det gør det ikke. Nej, så skal vi bytte. Så skal du sætte en gul der. Hvorhen? På min lille af. Hvad må jeg gøre? Ja, det kan jeg gøre der. Jeg trykkede bare. Okay, så skal vi have... så skal vi have en lille her. Men jeg ved ikke, hvad vi så skal herfra. Må jeg ærlig nok. Er der ikke andet, man kan sætte noget på? Wait. Super. Nå ja, så kan vi begge to komme her. Det var nemt jo. Hvad er den der? Nå, det er bare... Jeg synes, der er lige en, der kørte sådan en laser rundt under. Men det... Så bare den her. Okay. Jeg tror, vi skal hernede. Så kan du sætte en. Nej, det kan du ikke. Ja, jeg har slet ikke været herude og kigge nu. Men jeg kan se en her. Kan ikke? Jo. Så kan jeg se her i stedet for din her. Vent, så går den ikke igennem deroppe. Nej. Så skal jeg fjerne den røde, ikke?
Og så kan vi være PogChamps her. Yep, det kan vi i hvert fald. Altså, men det er selvfølgelig også samme engine, men det altså, du hopper også længere, hvis du strafer og sådan noget. Det er meget Counter-Strike. Ja. Så skulle den ene måske have blødet op, hvis vi nu skal være helt early birdie. Vent, det kan vi bare sørge for. Vent lige. Ikke gå igennem. Så dør vi. Nej! Nu mister vi portalen. Ej, nej, bare rolig. Vent, nej, jeg kan få den her ned igen. Der. Og så skal du placere en der. Og det skal være den gule. Og så får vi... Wait, what? Den der skal bruges et eller andet også. Okay. Skal jeg stå her, tror du? Hvad skal jeg gøre herfra? Jeg kan prøve at hoppe! Ja. Trust. Ej, rammer du hovedet. Den er for langt. Ja, den er for langt. Holy shit. Det er big. Hvordan kommer jeg så med op? Ja, det er et godt spørgsmål. Så skal du... Nej! Okay, det kan vi sagtens se her igen. Okay, så jeg placerer lige den wait, her. Wait. Og så placerer den her. Så kører jeg herover. Så gør du lige det der. Så kan jeg gøre alt det, du har gjort for mig, det kan jeg gøre fra min position. What? Den er... Oh, nej, what? What? Okay, hvad? Det ligner, man kan gå om på der bag i den. Jeg skal bare ikke hoppe. Okay, Kønne, hvordan fanden gjorde du det? Jeg ved det ikke. Vent, hvad hvis jeg nu bare bliver her? Så gør sådan her. Nope. Yep. Fuck, jeg skal lade være med at falde ned igen. Okay, så skal du vel bare gøre det samme? Fuck. Jeg skal bestå ind i... Nej, wait. Nu er jeg fanget herinde. Okay. Okay. Det kan godt. If you are not too dumb, you can do. Du skal bare finde udgangen af banen. Ja. Nå ja. Okay, det her det bliver meget svært. Og kunne udgangen af banen. Hvis jeg nu bare står her. Ja. Og så jeg gør sådan der. Og så du bare fjerner din. Jamen det... Du kan bare presse den derop, tænker jeg. Det er den gule, skal fjerne. Kæft, det er smart. Sådan. Det er pok. Jeg er egentlig, om vi gør det på den intended måde, men det er lige meget. Hvor skal vi hen så her? Jeg ved ikke. I don't know. Ja, vi skal her. Jeg har slet ikke placeret min nu. Right. Og det er syde. Nå. Vent. Prøv lige derop. Ja. Skal vi nå at placere sådan en ting der? Kan du se, hvad jeg mener? Altså, skal vi nå at placere en bro der? Så jeg ved ikke, hvordan vi får en bro derover, men... Jo, så skal du placere din røde. Skyde den røde derover, når du... Wait. ...har nok far på. Wait. Den der. Prøv at skyde den røde derovre, bare okay. For at se, om det er. Okay, ja. Så har vi en tur mere. Kunne det ikke godt være det? Jo, måske, men hvordan kommer jeg så? Så skal... bare lige placere den røde igen der. When it. Jeg kan gerne hoppe. Ja, så bare placere den røde der, ikke? Så kan du godt... Hov. Ja, okay. Jeg skal lige... Det er også lidt desorienteret. Jamen, det er det virkelig. Nej, hvor er jeg henne nu? Nu virkelig lige. Wait. Nej. Du er bag dig. Åh, du fik ikke hoppet alligevel. Det virkede alligevel. Nice. Så kan jeg vel sætte der. Vent. Gå igennem den røde. Jeg kan ikke gøre noget. Jo, gå igennem min røde portal. Kønne, hvordan vil du have det? Jeg kan ikke komme op til den gule. Yes. Nice. Og så skal det vel være den røde igen, ikke? Ja, fordi vi må ikke rigtig flytte på den gule, jo. Nej. Fordi det er den gule og brun. Nå, det er sådan noget. Nu fik du et fejl, ikke vel? Kønne, du gik igennem, så brun forsvandt jo. Åh, ja.
Det kan jeg godt se, det er ikke den anden, der var nogen ting. Oh, misset. Se, det tror jeg sådan, den skulle være. Ja, klar. Det tror jeg også. Det lidt mere kompliceret. Ja, true. I stedet for at bruge trampolinen, så lavede vi sådan noget drop med hop og... Så jeg tror måske også, den anden kunne være klar anderledes. Ej, du skal bare til den her sæt måde. Oh, ja. Nu. Okay. I wanna pop you in the air. Så tænker jeg, at jeg går forrest udenfor. Det er en rigtig god idé. Så går jeg bare bestående herovre. Ej, det er også underlig god, det er det. Og så er du bare sådan, ej, fejlede du. Nej, you fucking dumb bitch. Du kan placere som... Eller ved du hvad? Ja, og så placere den der. Hvor er jeg henne? Ah, wait. Hvor skal jeg sætte den? På den der. Bare lige for at prøve. Jeg skal lige se om... Wait a minute. Det var ikke sådan, jeg tænkte. Og så den røde sætter du derop. Og så placerer jeg vand lige. Sådan der. På. Så prøv at lande i den blå. Okay. Der skal lige være en udgang til den blå også. Ja, så er det lidt svært. Og så placerer jeg en... Ja, måske. Nå, så hvis du placerer din lyseblå... Nej, vent lidt. Jo, vent, dem kommer jeg lige med. Så hvis du placerer din... Nej. Wait. Jeg skal lige tænke mig om, hvad for en der jeg skal placere her. Blå! Nej! Det kan jeg godt tænke. Hvad så? Kan vi ikke det samme sted som før, Mon? Derover til, placerer en derop og så skyder selv op her. Eller er jeg bare fuldstændig... Ah, what? Åh... Oh. Jeg skal lade være med gispe hele tiden. Okay, vent lige. And then? Okay. Oh. Gør den forkerte! Jeg tror måske, det var mig, der jeg kom til at ramme det blå skjold. Ja, det var mig. Altså, jeg har det fint med at give dig skylden. Ej, det er min Uffi. Men det hver gang jeg trykker, så vi trykker præcis samtidig, så jeg tror hele tiden, det er mig. Ja, det er mig det. Du skal lige placere en portal der. Åh, oh, den nyde. Yep. Okay, så skal den. Og vent, det er vigtigt, at det er... Ah, hvad skal jeg så? Vent! Nu er den der, nu er den portal der. Ja, men Kønne, hvordan kom vi derop før, uden at flytte portalerne hernede fra? Det kunne vi jo godt, det var det vi blev enige om, det kan man godt. Nej! Det er fint! Du skal hoppe ned på den broen nu, det var det vel? Bro! Og så kommer rundt om, og sæt den rød. Nej, nu er du dum igen. Den anden vej. Og så bare hoppe tilbage til mig, du skal kramme mig. Og så skal du placere en rød der. Jeg har big brainet den anden vej. Ah. Det har du. Kan I tilbage igen? Nej, jamen det er det. Ja, så vi skal lade en portal blive der, så skal vi... Okay, så du placerer en portal der, så gør vi det lige nemt, at dem flyver vi ud af. Vi flyver okay, ud af farve, fordi det er for sent nu til, at vi kan tænke ordentligt. Okay. Så jeg placerer en portal her. I hvert fald, jeg kan ikke tænke. Okay. Så kan vi hoppe ned på den her. Hvordan kan vi komme tilbage herfra? Skal vi dø for at komme tilbage? Nej, skal vi ikke. Nej. Så går vi ned på den her, Bæk. Vi går ned på den her. Skal jeg blive her? Ja, du skal med. Fordi så kan du... Okay. Du skal med. Are you sure about that? Yes, det er. Så sætter du din blå... ned på... Nå ja. Dernede. Så går vi ud igen. Det er lige meget, hvor jeg sætter den. Det er ligegyldigt. Det er ligegyldigt, jo. Du fik ikke lov til at svare. Sådan der. Og så sætter jeg min røde her. Så skal du... Ja. Pip, det er smart. Vent, og så skal du lige... Fuck, jeg skulle have gået sidst. Ja. Yeah. du kan bare hoppe herned. Det er fint nok. Vi er stadig langt. Vi skal bare lige klare det hele. Så du skal lige derind først. Skal jeg se, så sætter den der. Vent, så sætter du den. Ja. Du går først. Så må jeg gå med. Let's go. Yeah. Oh. Yeah. Okay. Det sagde den fedt, det her. Sådan. Bliver en stemme ikke mere sådan... ligesom din. Fuck you. Nu er der de her skyde mennesker igen. Som ikke er mennesker.
Wait, nu er fanget. Fedt, du lige har lavet. Fedt, du har lavet fængsel til. Det er dig. Fuck you. Wait, what? Hvor kan du ikke komme her? Wait, come on. Oh, fuck. Wow! Det er en ting. Hvad fanden foregår der? Jo, jo, jo! I would have called that a successful test. Okay, så vi skal lige på den rigtige side her. Det er ikke den rigtige side. Nej, det er det ikke. Det er den rigtige side. My brain. My brain fried. Hvordan er det, vi skal... Måske kan vi komme hurtigt igennem nu, og så kravle under. Be op! Ah! Nej! Ja, du døde før mig. Yep. Wait, vi kan jo... Hvis den der... Jamen, hvis den her, den går der... Og du så bare sætter en portal her... Og en portal... Men jeg behøver ikke gå igennem laser, jo. Men hvor skal jeg så kunne placere portalen herinde? Ah, på væggen derovre. Der. Den kan jeg ikke sige. Okay. Ja, okay, vi er trættet nu. Oh shit. Don't make that. Just stop it already. Vi skal have portalerne med herindefra. Okay. Lidt creepy dem der. Vi skal have muren med. Oh! Hvorfor kan de skyde over? Vi skal have muren med. Ja. Yeah. Stop, vent. Du har placeret rød der, okay. Skal du placere en gul der? Nice. I kan nok også skyde under. Nice. Åh oh, nej, de kan skyde over. Okay, nu er vi. Løb! Run! Fuck. Er du ude? Nej, vent. Hul der! Lad os se kul der! Hvor? Oh. Den der. Så kan vi lige komme op igen. Hold lige. Ja. Jeg tænker, vi meget godt at få et overblik. Og hvad fanden er på gang? Ja. Men det kan vi ikke få lov til. Vi kan ikke få lov til at peak, jo. Jeg prøver bare lige at se her. Hvad der sker. Prøv bare at gøre nogle ting. Kan den lade mig prøve at flække mig? Vent! Protection! Jeg er fanget. Ah, oh. så meget protection var det måske heller ikke. I'm stuck. Oh. Det fortjener du. Wait. I have an idea, Nufi. Ja, nu skal jeg bare lige finde ud af, hvordan det skal lines op. Okay. Så den der... Den skal... Du skal have din blå... Prøv lidt. Sæt der lige sådan ind. Så hvis vi sætter den der... Vent! Ja. Jeg ser her. Hvad? Jeg havde ikke engang set, at man kunne placere noget herinde. Nej, det har jeg også lige fundet ud af. Og så hvis du gør det samme med den... den ja, der så på... har vi et skjold. Ja. Så gør det her. Ja. Yeah. Så kan vi gå over her. Bada. Ja, men jeg stod ikke på dem. Så er problemet med en knap derovre. Som sikkert får en bold ned. Der kan være en bold der. Så vi skal have... Hvor knappen, siger du? Den er lige på den anden side, det hegn her. Okay. Vent. Så kan vi få... Ja, fuck you. Okay. Hvis jeg så nu... Så er det så godt. Ja. Så kan vi... Vi skal have... Vi skal den her... Tudelup ting, ikke? Den skal vi have på... Den skal vi vel have på den anden side af... At knappen. Men det kan man ikke rigtig. Der er også kun to droner. Hvis nu du fjerner den der hurtigt, jeg skynder mig til og løber tilbage. Det er også mit bedste bud. Ja. Er klar? Ja. Vent. Hvordan? Må jeg ikke fjerne? Okay. Det kan jeg godt. Vent. Er klar igen? Ja, klar. Det
Det er noget lort. Nej! Det er noget lort. Jeg har dig med mig. Vent, så skal du selv redde dig herfra. Så skal du skyde... Så skal du sætte den rød der. Det er bolden til at ligge stille. Nej. Rød der hurtigt. Rød der, hvor du satte den fra. Kom her. Jeg kan bare hælde mig ud. Vent, okay. Kom helt op, stå helt over mig, for jeg skal fjerne den her igen. Hvad? Ja. Løb! Nej, nu er vi en, Åh, det redde mig, du kom igen den der. Super. Jeg var, du har fanget mig bag en væg. Fuck you, bitch. Det er jo ingenting, det der. Sådan der. Kan du også høre det? Prøv at spamme Q, eller din emote. Wait, jeg brugte en emote. Wait, kan vi ikke bare... Der er ikke noget der, vi skal... Jo, der er det. Jo. Ja, ja. Så hvis jeg... Yeah. Bare gå ind. Okay. Er du gang? Vent. Og så skal jeg placere, og så skal vi placere sådan der, og sådan der. Jeg er der! Wait! What the fuck? Væk med den! What? Jeg ved ikke, hvad der skete! Var det en bug? Jeg ved det ikke! Begyndte du også bare at skyde ham helt vildt? fuck, der er mange! Nej, man! Do not move it! Hvorfor er det sådan en sød stemme? Deploying activated! Okay, det her det er nok selvmord, men ej, kønne, hvad laver du? Nej, vent, det er den her. Okay, du skal gå igennem, det er selvmord for dig. Wait, what? Nej! Nej, det er good. Tryk på knappen. Nej, godt. Åh, vent, så skal jeg sende den her over til dig. Hvad bliver den? Han laver en bold. Han skyder en bold. Ja. Jeg har altså ingen mulighed for at gribe. vi har Jo, hvis du sætter nej. En blokade højere. Længere nede, tror jeg. Længere nede. Nej, for jeg tror. Okay, jeg lægger ikke nå den der væk derovre. Og så respawn. Det er også, hvad man bare skal have. Okay, jeg har to af dem. Ja, må ikke det. Er det nok? Det tror jeg. Er det ikke? Det kan jeg ikke tro. Jeg kan ikke tro, at den spawner 3. Hvis der er en, der er en, hvor der spawner 4 bolde, vi bare skal bruge 1. Det er rigtigt. Bolden, den har sit eget liv. Jamen, den du skal lægge kassen på den der. Står på. Ja, det er smart. Og så kan du også komme her og suicide sammen med mig. Og så skal jeg hente... Nej, jeg skal hente bolden, tror jeg. Det går, du skal have med. Den ligger bare nede i et hul herude. ja, det... Skulle lige over Why are you killing with things? Jeg skulle lige over kigge. Du bliver nødt til at dø. okay. Jeg skulle lige se. Kønne! Du gik igennem muren. Nej, din fucking skjold der. Den skal du bare igennem, mand. Go. Jeg tror, min bolden dør jo, kønne. Men det er måske lige meget, det tror jeg, det er ligegyldigt, ja. Fuck mig i røven! Congratulations! Du nøj. Men kan man kaste bolden på nogle af dem der, tror du? jeg tror ikke, det er rigtigt, men... Det tror jeg heller ikke. Hvis vi kommer... Det må være rigtigt, hvis man kan klare det. Ja, B-hoppede du også. Ja, jeg beder hoppet ikke vejen. Og så tegnede jeg mit hop så dårligt, så jeg banker hovedet ind i toppen af den der, der skulle igennem. Så jeg sad lige stop. Man kan komme igennem. Jamen, du kan ikke få den ud nogen steder. Jo, bare lad. Wait. Her. Nå, over den der? Ja, man kan ikke gemme det der gitter der. Jeg har den. Tror du, den skal herind i det der hul der? Ja. Der skal den. Fuck.
Online. Online. Vent. Det der, det er dem, som laver de der, ja. Dem der. Jeg ved det, jeg ved det. Hvad gør de? Så skal du lige sætte, så skal du gå ind på den anden side. Den anden side? At der er væk. Der. Og så placerer jeg en der. Og så placerer jeg en. Et andet sted. Der. Måske. Fordi det er det eneste sted, du kan placere den der. Så kan det være, du kan lidt gribe den der. Godt. Du har gjort dit. Det var mig, der skal gøre noget. Nu skal placere på her. Det big brain. Fart. Kan jeg bare ud nu? Ja, ja. Okay, men det er, jeg har det med at gå igennem den der, hvor jeg ikke må. Yep. Okay, det er jo et dårligt. 3, 2, 1. Ja. Jeg kan se højere. Der er sådan, at man er 1 igen. Åh, oh, nej. Look at me, I am the dead man. Jeg tror, det er noget med, at vi skal flyve. Den ene skal flyve, altså vi skal sådan ind og ramme hinanden på midten sådan samtidig. Tror du det? Og så drop ned her. Ja, ja, samtidig. Ja, sådan en skal. Så det er sådan, aha. Okay, så kan du lige så godt lave din portal til starten. Jamen, det er det. Ja, ja. Ui. Den har du læst. Den har jeg læst. Den var læst. Oh, disk. We need to find disk. Her har jeg fundet disk. Jeg synes altid, du finder. For jeg er en disk jockey. My disk. Remember, she is watching. Will be repeated over and over again. Det er sådan lidt creepy. Ja, det er det faktisk. Ignore it. It is not important. Today's security code is 5-33-1-18. Fik du den kode? Jeg tror ikke, vi skal bruge den. Nej, det var bare ikke. Jo, jeg fik den. Bla, bla, ja. Noget med 5-3-3. Jeg hørte ikke mere. Bla, bla, bla. Spilding. Vi klarer 3 nu. Jeg fik ro. Hun tror ikke på os overhovedet. Okay, og så får vi bare sådan en nem en her. Så kommer vi til fint. What? Så vi skulle tænke så meget ved træerne. Og vi, ja, hun siger pæne ting om os lige pludselig. Det er nyt, nice. Ja, vi, det tror jeg, det er for sent til at spille mere. Hvad? Vi har f***ing emote! Hvad? Vi har f***ing ny emote! Nå. Hey, vi har vis! Hey! Prøv at se, hvad er din på mig? Det var det så. Okay, ja. Det var mig hver gang, der kommer. Yep. Og du var sådan, gå væk. Huggies! Hvad? Jeg teleporter bare til mig.